Hej, kære min film. Ude på YouTube med det samme, når I får tid til det. Det er bare lige, så I ved det. Så nu ved I det. Så ingen han vidste af, men for lidt siden, der fik vi... Renholm, hvad er din reaktion på, at Peter har sagt... Det overrasker mig lidt. I det synes jeg var en måde, det var velfortjent, hvis man statuerer det her eksempel. Noget lige det samme skete med vores mand, Renshoff, for et par år siden.